Mund die Stuhl ab. Ab. Ei, wie Banker Po. Oh, was hören wir hier vom Mondkaffee her? Er hat nun jemme. Er hat nun jemme. Kein Krank, du er heller ikke. Ej. Den anden du er sgu heller ikke. Gud ved, om de er ude at rejse. Det har de jo ikke sagt noget om. Næ. Nej. Så synger vi lige en lille sang for dem. Det er så yndigt at følges ad. For to, som gerne vil sammen være. Så kan vi ikke mere. Nej, så kan vi sgu ikke mere. Nå. Vi håber på, I får en rigtig, rigtig god dag, selvom vi ikke er blevet inviteret. Men skidt nu med det. Kan vi I hygge jer? Vi går hjem og drikker vores egen kaffe. Vi går hjem og drikker vores egen kaffe. Hej, hej. Hej, hej. Hej, guldbryllupspar. Vi er glade for, at vi har fået lov til at være med på en hilsen til jer på jeres store dag i dag, som vi kan forstå, at I fejrer i Malaga sammen med de søde unge mennesker. Vi er på den lille ø La Palma og har bare dejligt. Og vi bare ønsker jer tillykke og håber, I får en helt fantastisk dag. Skål! Stort tillykke, I to. Hej. Ha' det godt. Vi ses. Hej. Yes. Hej onkel og tante. En lille hilsen og et gigantisk tillykke med jeres store dag. Håber at I får masser af år sammen endnu. Det er ikke et sekund i tvivl om. Hej. Kære Peter, kære Lone, vi kan lide, ja jo vi kan. Peter har en dejlig kone, Lone har en dejlig mand. Lad os stoppe dette hyldeskval, der er stadig mere mad. Og for jer, hvad vil vi skåle? Hold jer klar og vær nu glad. Tak for gode som for sjove år, og de mange som vi får. Hytterne i Ulbøl glemmer vi måske som tiden går. Skål og tillykke. Og tillykke. Hej Peter og Lone. Stort tillykke med jeres guldbryllup. Det er Lotte og Anders. Vi håber, I får en helt fantastisk dag sammen med jeres dejlige familie, og I bliver fejret rigtig meget. Vi kan rigtig godt lide jer. I er så søde. Passer vores hus og slår vores græs. Tusind tak for jeres kæmpe hjælp. I har altid været rigtig, rigtig søde til at hjælpe os. Så nyd dagen. Hyg jer og have det rigtig godt. Og så er jeres datter og hendes mand rigtig søde. Dem kan vi også godt lide. Hendes mand, du er også med. Ha' det rigtig godt og god dag. Hej ja. Her. Hej hej. Hej hej. Kære Peter og Lone, hjerteligt tillykke med jeres guldbryllup. Vi håber, I får en helt fantastisk dag sammen med jeres dejlige familie, og I bliver fejret. Vi glæder os til også at kunne fejre jer, når vi engang ser jer igen. Skål og tillykke. Skål og tillykke. Hurra! Hej Lone og Peter. Vi vil gerne sige tillykke med jeres guldbryllup her fra det kolde Danmark. Vi håber, I får en dejlig dag og masser af solskin. Hej. Ja, hej Lone og Peter.
Tillykke med jeres guldbryllup her på torsdag. Vi håber, I får det rigtig hyggeligt dernede i varmen. For vi har det lidt køligt herhjemme. Men lad nu være med at drikke for meget. Men rigtig hjerteligt tillykke. Herfra i hvert fald. Super sejt gået. Det er godt klaret, Peter. 50 år. Og Lone. Nå ja, så bytte. Og her sidder også en, der siger tillykke. Bølle siger også tillykke. Sik. Jeg håber, I får en rigtig hyggelig aften sammen med familien. Og masser af guldkrammer herfra. Ha' det godt. Hej hej. Hej Lone og Peter. Her er lige en hilsen fra Vestjylland. Vi vil gerne sige stort tillykke til jer. 50 år, det er godt nok meget. I burde have et brev fra dronningen, helt sikkert. Vi er ikke lige så gode til det her. Ja, og vi vil bare sige stort tillykke. Tillykke, Lone og Peter, ja, med guldbryllup. Ha' en rigtig dejlig dag. Hej Lone og Peter. Rigtig mange gange tillykke med jeres guldbryllup. Hold da op, det er mange år. Jeg håber, I får en rigtig dejlig dag med familien i Spanien. Endnu en gang tillykke. Hej fra mig. Nu starter vi. Er vi i gang? Nu er vi i gang. Er I der? Yep, er der nogen hjemme? Hallo. Hallo. Nå, jeg er blevet nødt til at tage Johnny med ud i en skov. Det forklarer jo lidt. Men vi har hørt noget om, at I har guldbryllup. Fik du sat den på panorama? Hold nu op. Åh, oh, for fanden. Vi får aldrig guldbryllup. Kan du godt se. Det er oppe ad bakken med ham her. Hvad hedder det? Guldbryllup? Er det ikke guldkarameller? Er det, hvad er det? 50 år? 50 år. Så er de 20 startet, inden Stine kom. Hende har de været heldige med. Med hvad? Det ved jeg ikke. Nå, okay, ja. Ja, det er, nå, det er alle de grå hår. Det er Stine. Ja, helt eller sikkert. Hvad? Ja, du kan også se det på Michael, jo. De blev nødt til at eksportere hende til ham. Ved, det er sgu da ikke, nu når du siger det. Ja. Nå, jamen, fantastisk. Hvornår er det egentlig? Det ved jeg ikke, men vi står uden skov i regnvejr, så det kan godt være, at vi ikke skal tale flere timer. Er det æresport? Det har vi lavet. Nå ja, det var det kæft. Ja. Ja, det var noget helt andet. Ja. Nå, jamen, håber da, I får en rigtig god dag. Ja, nede i Malaga. Jeg tænker, det må være ret og rimeligt, at The Caps, de varter jer op fra morgen til aften. Ja. Og giver en fantastisk dag. Ja. Det kan man sige. Der må være lidt tilbagebetaling der. Så stort tillykke. Og kæmpe stort tillykke. I har en dejlig familie, og jeg håber, I nyder det. Og I får en dejlig uge dernede i varmen. Ja, det er vi er ked af, at vi ikke kunne være der. Vi ikke kunne komme den dag. Men vi sender lidt af det danske vejr herude fra naturen. Nu regner det pænt meget, så hej hej og tillykke. Tillykke. Kæmpe tillykke. Hej. Tillykke med bryllupsdagen. Jeg håber, at I har det godt nede i Spanien. Og at I hygger jer med mor og far Natasha. Og jeg er ked af, at jeg ikke kunne komme. Det vil jeg gerne. Men det er lidt umuligt for mig lige nu. Men jeg glæder mig til at komme ned til jer, når jeg kommer hjem igen. Så det bliver hyggeligt. 50 år, det er lang tid. Jeg håber, at I ikke er alt for trætte af hinanden. Men det tænker jeg ikke, I er. Men jeg vil bare sige tillykke, og håber, I hygger jer, og at I har det godt hernede. Så hej. Kære Lone og Peter, hjerteligt tillykke med guldbrylluppet. Rigtig mange hilsner her fra bønderne i Nordjylland. Tillykke. Tillykke. Hej Peter og Lone. Det er Lars. Cirkusklovnen fra Katarinas konfirmation samt til kobberbrylluppet her i sommer. Mig, der altid får lov til at sige et eller andet, eller skal sige noget. Tillykke med guldbrylluppet. Jeg håber, I får en fantastisk dag i dag, torsdag her, den 24. januar. Jeg vil tage til Aalborg og se Rungsted vinde Final Four pokalfinalen her i weekenden. Og der flyver jeg over på torsdag. Jeg håber, I har det godt, og at I får nogle super dage.
i det måske super gode vejr. Jeg kører bil samtidig her, så det er sådan lidt, ikke? Men ha' det godt, og ha' en fornøjelig aften og dag, og hils alle omkring, og tillykke med det endnu en gang. Hej! Hej Lone og Peter. Jeg hører, I har guldbriller nu. Og jeg vil gerne ønske jer rigtig hjerteligt tillykke. Det er flot klaret. I så ungen alder. Og fortsat god ferie. Hej.